Canada. That's all the money made. That is it. Så får vi mig lige med igen på min film. Husk, at I kan like alle mine film på min YouTube. Og jeg bliver meget glad, hvis I liker alle mine film på min YouTube. Han er lige gået ud og fået noget luft. Nej, det er han. Nej, du må aldrig gå i bad, og sådan er det bare. Jeg fortalte ham, at du var gået i bad. Hvad sagde han så? Og sagde han, så kan jeg jo godt tage, gå ud og ryge. Hun har været en del ved musikken, siden hun var barn. Som 6-årig, der begyndte hun at søge opera. Og som 12-årig, der kom hun ud for noget luft for at blive endnu bedre til musik. Men nu er vi i 2014, og hun er en fuldvoksen. Dufter jeg godt nu? Tilbredet har skræmt turen til Danmark. Men hvad? Det kan jo ske for selv den bedste. Hun er i hvert fald klar til at repræsentere Spanien, som sagt nummer 19. Jubi! Jubi! Nu hører Louis ham i en æg. Altså, vi får se. Hvem vinder? Hun skal vinde. Har aldrig taget noget tøj på i gang, mand. Nej. Det må du ikke. Nej. Sådan der. Hun er så god. Hun kan synge. Det kan hun. Forbudt at gå i bad, nabo. Må lige nå min nakkjole. Ja, det må du, nabo. Sådan mere. Nu! Altså, jeg må ikke tage tøj nattet på! Det så jeg godt ud, nemo. Nej, for min mand. Han har nattet på dig.
Ej, hvad? Nu har du nattøj på, ikke? Så kan du godt lukke op. Sådan der. Husk at like alle mine filmer ude på min YouTube. Jeg vil blive meget glad, hvis I liker alle mine filmer ude på min YouTube. Bare så I lige ved det. Så vil jeg blive meget glad. Og nu kan I høre hende. Og det er spanieren. Og hun er rigtig god til at synge. Det er hun. Så nu ved I det. Jeg vil lige sådan lade hun